her, så skal jeg også filme med min egen. Jo. Ja, jeg er meget for altid. Ja. Skal lige op og så fyre den af? Det gør vi også. Ja, jeg har målet kar. Dårlig målet. Prøv lige tjek kar, tjek kar. Jeg bliver sejt. Spawn, scout. Den har vi den her. Kald til den. Nej, helt frem kort, helt frem kort. Jeg stiller mig Jules. Så stiller der, jeg stiller mig Jules. Helt frem kort, Jules. Ja, jeg stiller. Der er to langt. En mere. Ja, kort! Sidste kort. Kort. Han går frem til, ikke pik. Ja! Sådan, drengeren, mand! Perfect record! Er vi enige, eller hvad? Er vi fucking enige?